og velkommen til. I dag skal vi spille Skin Bestemmer Challengen igen, og det er vist nummer 4 det her. Og jeg skal nok gøre introen hurtigt den her gang, for det sidste gang der var den virkelig, virkelig, virkelig lang. Jeg starter lige med at vise alle mine skins. De er hurtigt her. Det er meget hurtigt. Det bliver meget, meget hurtigt skudt igennem, så må I stoppe videoen og kigge om jeg har skinsene, for det tager alt for lang tid. Jeg brugte sådan 4-5 minutter på min sidste intro, da jeg skulle lave det her. Nogle kunne godt lide, at det var meget detaljeret, og andre var ikke så glade for det. Så nu gør vi det sådan lidt mellemting. Så der er lige lidt hurtigt igennem der. Så har jeg set alle skinsene. Det er godt. Så kan jeg ikke have nogle idéer til fremtidige challenges, når det kommer til det her. Jeg kan lige vise dem, vi har her. Om vi har fået brugt dem alle sammen igen, det ved jeg ikke. Det går da ud fra, at vi gør. Nu må vi se. Maya, den havde jeg med sidste gang, jeg nåede ikke brugt den. Upgrade only. Så det siger, at våben skal være i en upgrade station, før jeg må bruge det. Så har vi Midas. Kun guldvåben. Så har vi ham her. Han har sådan en speciel emote indbygget, sådan en brøl, så skal jeg bruge, jeg ved ikke hvor lang tid den tager, vel et par sekunder, jeg ved ikke, men skal jeg bruge efter hvert kill, efter hvert first, hvis jeg nokker en, skal jeg ikke, når jeg firster den, ham her, der skal jeg have fuldt skjold, for jeg må skyde på folk, så hvis jeg kommer ned på 99 skjold for eksempel, så må jeg ikke skyde folk, så skal jeg så få big shield på mig hele tiden, så jeg kan få fuldt skjold, så jeg må skyde igen, for han skal have den der effekt, altså han er sådan speciel ud, når han har fuldt skjold. Så der er Recon Expert Armorbox Challenge. Det vil sige, at jeg åbner en armorbox. Det skal være en af de der lille, fordi de er helt store, der kan der være lidt af det hele i. Så er der to slags skud, og de slags skud, det er så de våben, jeg må bruge. Så hvis jeg får en Heavy og Rocket, så er det lidt ærgerligt, fordi så bliver det ikke så nemt. Men Shotgun AR for eksempel, det er dejligt. Det kan også godt være, at jeg er uheldig, og det så bare er en slags, der er evigt. Det kan det også godt være, så det er kun det, jeg må bruge. Det er sådan, det er. Hine her er Drop Only. I hvert fald våben. Han kunne bruge våben for et airdrop. Den her, den havde jeg med sidst. Eller havde den her, men jeg nåede ikke bruge dem. Ham her, der skal jeg skyde box af. Den giver mig sig selv. Den her, der skal jeg have visual sound effects på. Og det er sådan noget med, hvis man er døv, så kan man se lyde på skærmen. Der kommer sådan nogle ting rundt i kanterne med hvad det er. Sådan, gør de forskellige. Altså, hvis man er en kist, så er der en kist måske. Du viser en lyd fra en kist, og så er den heroppe, fordi man skal kigge den vej, før den kommer hen til den. Så hvis jeg får den her, så skal jeg have lyd af spillet, og så må jeg kun bruge det der. Og det betyder så også, at jeg der ser med, der er heller ikke lyd på. Der kan kun høre os, der snakker, og så mig, der sådan bruger lyden fra spillet. De der visual ting. Ja, den er lidt tricky, men ja, den lød meget sjov, så den prøver vi. Hvis I kan lide det her, og lyst til at se mere i fremtiden, så må I meget gerne smide en kommentar med eventuelle skins og challenges, jeg kan bruge fremtiden. Og så må jeg også abonnere på kanalen og like videoen. Det er så stor pris på. Men lad os komme i gang. 1, 2, 1, go! Easy. Har du købt hende der? What the fuck? Nå. Ja. Så har jeg købt hende her. Jeg må kun bruge våben for airdrops. Åh, god tur! Ja. Yeah. Ja, fordi der er en god chance, hvor der ikke spawner nogen. Ja, det... Må jeg fornemme, at vi lavede den challenge, og vi tænkte, okay, det bliver hernemt. Jeg tror kun, vi fik våben i 2 ud af games. Jamen, det var sidste season. Mm. Jeg har en god idé. Jeg har en rigtig god idé. Vi lander bare ved en af de der boards, så er der en airdrop, jeg må tage. Det er smart. Det er mega smart. Så vi skal være dine slaver igen? Ja, præcis. I mine bitches. Jeg tager airdrop. Ja, det gør du ikke. Hver eneste gang, jeg skal skifte våben, så skal jeg også skifte style. Nå, style? Ja, den er sådan indbygget i mode. Fægten er, altså det der med, at man kan skifte style, det er mega fedt, men skinnet er... Det ja, der kan jeg bedre lige længe føje. Ja. Det var sagt for kønne side. Kæmpe føje, faktisk. Nå, bitches, I skaffer lige vault key kartet til mig, ikke? Ho. Kan du snakke pænt? Kan du skaffe mig noget skjold, så eller hvad? Jeg må godt kalde jer bitches. Hvad det siger? Det er eventuelt den mest irriterende dørlyd. Hvad er det, du laver? Hvad er det? Jeg kan høre den her lyd. Men jeg kan godt høre den. Er det en dør? Den dør! Ja, den er irriterende. Nu skal jeg hjælpe dig, Vimse. Umiddelbart lige. Ah, den der. Ah. Problem solved. Jeg har først ud, inden du må selv gå derned og hente det. Så går jeg altså rigtig skjold her. Åh, det bliver spændende det her. Det er noget af en mission. Jeg har åbnet guldskar, og lige efter en lille skar i det. Okay, I må tage buen, hvis I vil have den. Det går ikke ud fra jer. Du må have en lille skar, så. Ja, det vil jeg gerne. Åh, shit. Oh yeah, så var det jo galt. Okay. Ikke en pistol. Kom så. Lad mig åbne det. Det var... Okay. Oh. Du kommer til at dreje dig selv. Det gør jeg 100%. Kan jeg få jeres raketter i heroppe? Det gør jeg. Må jeg se min smukke parkering?
Jeg har to lorne. Det er faktisk... Det er faktisk en imponerende parkering, vil jeg så kalde det. How the fuck? Okay. Ja, nok. Jeg har ingen idé om, hvordan fanden jeg får mig parkeret sådan der, men det er fint. Åh, oh, shit. Øj, det kunne gå rigtig galt, det der. Hvor er hammeren igen, du? Jeg er DJ. Da er den her sang at vælge imellem. Kan du spille noget andet end noget, måske? Nej, da er den her sang at vælge imellem. Selv nok DJ. Yes. 75 lyd. Jeg tror, det er bots. Dominated. Altså, der hopper jeg af. Der vil jeg jo raise mine rockets på bots, jo. Piss. Ikke. Ej, jeg vil lige være her. Oh, ups, det var ikke meningen, det der. Der bruger jeg lige en. Han er nok. Det var måske en bot. Han løber mod nord. Det er som om, at de alle sammen går for mig lige nu, drenge. Ja, der er en på hovedet mig, og jeg kan ikke rigtig skyde ham. Jeg er nødt til lige at skifte dig ned. Står du for mig? Han er en crazy, jo. Han er nok. Han må da med jagt mig, sådan en bitch. Fuck it. Sej, ja. Han har sgu den gyldne banan, ham her. Kæft, en gamer. Ja. Han er ramt. Oh shit. Han er ramt 30 år, så han har ikke meget HP. Han spiser en fisk. Han spiser to fisk. Fuck. Yes. Godt det ved ham. Jeg har... Godt det ved ham med den RPG der. Jeg har 0 mats. Åh her. Får en masse der, for jeg får ikke så meget ud af dem. Med min RPG. Ja, nu får vi givet mig en. Han er her. Masser af mats. Fuck, hvor mange mats. What? Men fair. Nå, det er fair. Løb oven i alle deres lige. Ja, jeg kan ikke rigtig holde til. Jeg har 0, så det var ham den anden der. Det var ikke meningen. For sådan, hvad fanden er det der kunne? Jeg skal da, når jeg får kill, så skal jeg lige ikke... Væk dem. Hvad er du, Bimse? Jeg har bare den der default en. Default en? Med dansk. Så vi skal jo en bare dansk. Jeg skal jo under Bimse, så. Hva? Jeg mister copycat. Og jeg tager en af jeres. Ah. Fucking nemt. Skal ikke få noget selv. Lol. Kan du ikke shake ham? Jeg kan shake ham den anden. Så du har været toxic mange gange med mig i de her challenges, Bimse, så Så Var ikke svær. What? Hun ramte igennem min vej. Jeg gemmer aldrig min challenge. Jeg skal lige prøve det to gange her. Åh, igen. Jeg får travlt med grief. Ja, jeg får travlt med grief, Bimse, så jeg glemmer lige min egen challenge. Det var heldigt. Det er nok bare en bot-hage. Det er bare en bot-hage. Men vi brøler der alligevel også for bottene. Bot, jeg mener. Jeg kan ikke ramme. Han løber bare en pickaxe. Jeg kan bare ikke ramme. Yes. DJ, spil en anden sang. Oh. Han er ikke død, han. Han er ikke død. Og så løber han. Der skal jeg jo lige brøle her. Får jeg lov til det? Det er spændende. Er du klar? Ja, så er der flere, ikke det? Jo, er han død, ja. Og der skal brøles! Skal lige brøle. Jeg skal lige brøle, mate. Du må du lige have respekt. Har han der. Jamen, her er not nok. I like. Vi brøler igen. Jeg ser han derovre dig. Han er ramt. Hold ud. Er han knocked? Brøl på ham, kugle! Jeg skal lige pøste ham, og så brøles der. Nu går jeg lige efter at redde holdet først. Så må jeg loot bagefter. Jeg er ikke fun dog. Hov, lige noget loot, de havde. Nice. Jamen, så vi tager lige igen her. Forkert dans! Effekt i min challenge. Åh. Oh. Bare lader med at dræbe. Det er faktisk smart. Kom og grabber. Er der? Ja, det er så lidt... det er forkert game, Bimse, men der er shotgun skud, det. Ja, det er en bot mod bot fight, det her. Det går, det er det. Han er kønne med. Ja, lol. Jeg skal lige brøle to gange her. To... Men skal jeg så danse dobbelt, når der er de ja, ja, selvfølgelig kan du det. Det giver da god mening. Det gør det faktisk. Men hvis hele holdet dør samtidig, tænker jeg. Så må du bare stå lidt tid, så hvis det er ude i zonen, det er lidt træls, kan man sige. Og så er det, når vi kan vinde den sidste. Wait, der er to mere. Det var... What is he doing? Wait, don't win. Okay, den er sidste. Men jeg skal lige have... Du har givet en bot, du win. Jeg skal lige have brølet
Jeg kan ikke brøle med den. Når man har vundet, så kan man ikke brøle. Jeg kan ikke nå dans tre gange her. Failed. Ja, du har tabt. Åh, for helvede. Hvorfor to bots? Okay, skide om. Færdig. Nu skal du ikke spille som bot, kønne, for jeg har brug for dig. Det... Fuck it, så tager jeg også forskud på glæderne og ikke venter på, at vi kommer ind i lobbyen. Drenge! Ja? Jeg må kun tage våben for folk, der er nok. Eller folk, der er døde for det. Ja? Så Så I carrier mig, så går jeg og looter. Jeg kommer til at klistre direkte på en af jer. Jeg er med på pickaxe en af spawn, hvis det er. Det, jeg tror, det er Bimse, du skal gøre det ved så, fordi... Ja. Jeg rammer ikke noget. De har været nok. Nej, jeg kommer ikke til at høre noget. Jeg skal have visual sound effects på. Hvad er det? Det er sådan det der, hvis man er døv. Så det skal på der. Ja, hvis man er døv, jeg skulle lige sige omvendt. Men er der så ellers, jeg kan være din lydekønne. Det er rigtigt, så skal jeg sound effects, den skal sgu helt ned. Holy shit, det er smart. Men der er stadig lyd mens. Hvad? Det eneste jeg kan se, der er ikke lyd på mit spil. Det er både lyd og det der. Der kommer de der på min skærm. Sådan, der sker et eller andet her, der er noget, jeg ved ikke hvad det der betyder. Der er footsteps herover. Det er fordi han løber. Det må være... Ja, hvad fanden betyder der det? Der hakker han. Han hakker. Jeg tror, ja, det må være skud eller sådan noget, jeg kan så høre det. Så bliver det bygget. Ja. Har du så skruet lyd ned på 0? Ja. Nice. Du må også godt være Bimses hemorrhoid, så eller hvad det? Nej. Okay. Og du skal carry mig. Så råber jeg af dig. Okay, du må lige se, hvis der sker et eller andet, for jeg tror jeg ikke, jeg ser de der. Der er en, der glider der, kan man se. Det bliver perfekt team. Sådan. Men det kan man se med sådan en... Sådan en lille kon. Det er rigtigt. Det kan man også. Men der er sådan en lille kon på skærmen, der viser, at der er en, der glider den vej der. Og han skyder efter mig. Det er lige der. Jeg skal lige poppe det her skjold her. Var der decoys afsted? Der er decoys. Han er derude. Ja. Nice. Det var en random nade i. Thirstorm! Han havde en SMG til dig. Jeg har allerede glemt med min challenger. Jeg synes aldrig det. For helvede, Pimse. Hvad var din challenge? Så kan man ikke drikke skjold. Han er fuld skjold. Nå. Jeg landede på chillen. Og okay, der folk skyder. Hvor var det henne? Ind i huset, okay. Med mig i kønne. Okay. Nå, ja, hvem fanden gider bare suge sig med vilje? Og jeg kan også se en helikopter. Det var hentet en helikopter, ham der. Det kan godt være, for der er en helikopter på min skærm. Ja, jeg går ned og rebooter. Eller medmindre han går efter reboot, går det selvfølgelig. På maiden. Ja, det gør han rebooter. Fuck. Jeg kaster nogle nades, jeg vil ikke lige... Han kommer mod dig, han er oppe. Han er skaldet, han er død. Nice. Hvad skal man med lyd, jo? Ej, det er virkelig mærkeligt det her. Han har skjold. Han er ikke mere skjold. Han er nok. Der er lige mere skjold på dig. Selvfølgelig har mere skjold på sig. Det kan jeg lige se. Jeg kan se den. Nej, det kan jeg ikke se. Jeg kan se den er på vej. Jeg ved ikke, hvor den er. Flyver lige her. Den kommer ned over vores, tror jeg. Smin. Jeg tog... Jeg... Han har ikke en shootgun, jeg må bruge. Så tager du... Se, en good boy. Den havde han. Yes! Så vil jeg gerne have den blå igen, Bimse. Må jeg det? Nej, det må jeg ikke. Blå? En blå tag. Blå. Var den ikke blå? Nej, ikke stadig. Var den grøn? Var den grøn? Jeg tror, det var sådan, der var blå. Føles så mærkeligt at spille uden lyd. Altså, det er... Der er noget, der... Vi bliver nættet efter. Og det er nature, jeg kører. Okay. Kan jeg høre... Er det hacks, jeg hører okay, det? Du ved, hvad jeg mener. Der var et eller andet igen på min skærm. Jeg ved ikke, hvor fanden det er. Det er oppe på toppen, jeg ved, det er. Nå, okay. Jeg prøver at markere. Er det kommet til at flyve derude nu? Ude nordvest. Jeg kan markere den selvfølgelig. Og der. Og så kommer der sådan en survivor medal og blokerer for min lyde. Det er mega træls. Oh my god, jeg blev snipet ikke af busken! Og Bims. Du må lige sige, du siger lige til, hvis de kommer ned, for jeg kan ikke rigtig... Jeg prøver det ikke, ja. Zonen tvinger dem ned. Er nok. Dominated! We are... Ikke going up. Okay, skide godt. Det er våben. Altså, der kunne jeg være... Men der ligger på en guldskar og en heavy sniper. Jeg tænker, jeg beholder heavy sniperen, så må du få skaren. Det er helt sikkert en aftale. Oh. En SMG, altså var det din, eller var det en anden? Jeg smed en blå SMG. Der ligger en nade hernede, hvis der ikke kan nade den. Nå, men for helvede! Bimse, nu igen, din... Oh my... Ej... Man kan ikke have dig med nogen steder. Han er med igen. Sådan! Welcome back. Så fik jeg en flere masse, end jeg gør før. Hold det dig. Ramte en 60. Ramte en mere 60. En er nuked! Nice. Jeg har ramt ham inden. Han er low! Er han nok? Nej, han er low! Nå, han er ham. Åh, fuck. Nå, han spiser fisk. Han er ikke low, man. Jeg tror, jeg bliver skudt efter. Okay, skyder han. Jeg prøver bare at snikke den. God idé.
I will try. Der var bygget over alt andet. Fuck, jeg vil være spredet. Købende aften. Sætter på, at jeg ikke bliver sniped. Var I dagen på mig? Det er jeg ikke. Han har meget lidt liv. Det er lidt akavet. Det tætter jeg sagde, at jeg er shotgun og alder i mig. Jeg skal have fuld skjold, før jeg må skyde på folk. Så jeg skal nok ikke en, der er shotgun fighting folk. Ah, okay. Jeg er jorden giftig. Yes. I agree? Altså, jeg kan huske sidst, de kastede mig i vandet. Så der kan jeg jo ikke love. Det er rigtigt. Ja, det var ikke engang sidst, det var 2 gange siden. Men I kastede mig i vandet, og der døde jeg. Så der kan det godt være, at Saki han lige kommer ned og rører jorden. Vi snubler på vejen. Ja? Hvor er vi henad? Der lander jeg nærover, jeg må ikke skyde ham. Jeg finder altid en dårlig god shotgun, når jeg spiller det her, hvor jeg skal se på dem. En pixel, så jeg kan være med til fight. Hvor det kommer. Jeg har spredt her. Nej, det er dårligt. Big shield. Bimse. Det er dig, det her. Nej, der er også folk. Jeg må ikke skyde ham. Han er også oppe i den anden. Nå, jeg forstår, det er bagfra, jeg beskudt også. Og der sidder 2 mand. Oh my god. Ja, det er ham. Ja, der er en herovre, der begyndte. Oh my god. Ej, jeg skal upgrade våben. Jeg har lille og unge. Jeg skal score et mål. Og hver eneste gang, jeg scorer et mål, må jeg få unlocket et endeligt skal bare score 5 mål. Før jeg må tage et våben. Ja. Okay. På den bane, hvor der er 2 henspænd. Det lyder nemt. Vi kan sige, vi kan jo bare lige fjerne hende, men det, nej, det gør vi ikke, for ellers er det sådan... Nej, det gider ikke. Nej. Jo, det kunne vi godt lige. Ja. Lilla, og så kan I pick af sammen begge to. Nej, vi kan ikke pick af, men det kan vi. Kan ikke? Så pistolen frem, og så skyder han os begge to. Ja. Kan I huske dengang, jeg valgte at sige, at vi skulle lande på The Rig og pick af sin der Tentina? Så det er jo ligge i sidste game, det der, hva'? Men den kan jeg også bruge til at upgrade med. Hvis jeg får lov til, jeg går bare efter at lande på den. Får jeg lov til det? Åh, Lilla! Våben! Han våben der. Den skal lige over og upgrade. Jamen, altså, mate. Lige lade være. Du kan godt lige lade være. Mate, jeg får ikke lov til det. Jeg får ikke lov til det her. Der er en, der ser 4 henchmen her. Kan du gå det ud på? Fuck, det er jo ikke liv til det her. Det er ikke. Oh, fuck. Det ser skuffet. Jeg er helt holdt på mig jo. Jamen, fordi de er gamere, men altså, jeg har ikke meget liv. Det får jeg lov til det her. Følgelig. Ikke boss. Fucking L! Det var det sidste for det hold der, jeg tager alle sammen fra. Ja. Det var bare et skud, det. Køne. Altså, du har et gæt. Du skal spille med papkasser. Ja, det skal jeg i hvert fald. Sådan. Bimse. Ja, der er ikke og noget. Og det der, der giver nogen mening, fordi du har en... Den giver ingen mening. Jamen... Men ved du hvad, vi skal til Weeping, drenge. For jeg må kun heale med svampe og med æbler, og jeg skal have den beat. Nej, vent, der er et andet hold. Nej. Ikke godt. Ja, du. Er tabt. Bimse, han blev ramt 3 gange af en blå ære. Ja, et HP. Ondbrøn. Ja, jeg har ikke fået nogen kasser endnu, så... Okay, der er en... Åh, den der. Det bliver langt. Okay, jeg gemmer nogen spatter. Prøv at finde mig. Lige af minis i hånden. Sådan der. Nej, jeg har ikke. Der er notes. Man kan bare ikke læse notesene. Ja, okay. Så er det min kasse med. Ja, dem kan man ikke lige noget med lige nu. Kom bare. Jeg er på snor. Prøv at se, hvor fucking hurtigt jeg er. Lol. Ja. Jeg kan godt tænke mig at bruge her sådan en item, som... Ja, okay. Der må vi jo bare ud og nakke folk. Den person der. Jeg må ikke blive skyde ham der. Jeg skal min box, at jeg skal væk. Jeg er nødt til at launch. Jeg kan komme ud. Ja, jeg skal bare hjælpe dig med mig. Jamen, jeg har 3 mand, der prøver at komme ind. Jeg må ikke skyde på dem. Nej. Jeg har ikke nogen box. Jeg bruger mit launchpad alle sammen. Jeg prøver at se, om jeg kan få fat i Bimses kort. Min kasse flyver!
Det er en magisk kasse. Der ligger en fik her, hvis der er. Jeg har kortet. Der ligger to fiks faktisk. Der hænger de om, hvor der stadig er live. Der er heller ikke mere. Jeg fik ikke sat en ned til 20 HP. Men så var der tre mere. Ja. Er det også et uheldigt run, når man får den der, man ikke får kassen? Ja, det er det. Fordi hvis de der andre der, man har en chance, hvis man bliver skudt en gang, så er man fucked. Jeg er løbet ned i en kælder, så kunne jeg ikke komme op. Idiot. Ja. Nå, det er den der med 3D resolution. Ja, jeg fikset den her gang, Kølle. Fikset den? Ja, den her gang fik det rigtig skin på. Nå, ja, det er rigtigt, det var min gode idé, det er rigtigt. Jeg skal åbne en armor crate, før man gør noget. Jeg kan ikke engang se, hvad der ligger i vinduerne her, jeg satte på det. Til kom! Nu må være en armor crate her. Please. Armor crate, der er ikke spawn armor crate. Så jeg må bruge det der. Ja, det er jo heldigt. Også folk. Dø! Er det vores nate? Nej, der er det. Der er en ude foran. Ja, der er jo lidt folk her. Jeg har to på mig. Den ene er nok. Oh, den var der. Det er godt. Wow. Jeg har 6 HP dog. Jeg er ikke good. Ammo? Hvorfor er ikke nogen armorboxes? Jeg kan jo ikke gøre det her. Jeg skal også nogenlunde være i nærheden af Bimses kort om lidt. Ja, men jeg skal også kunne bruge et våben, kan man sige. Og så er det ikke engang. Så er den med, så jeg ved ikke, om jeg bruger den. Det finder vi ud af, når jeg finder en armor crate. Jeg har ikke fået en armor crate nu, så jeg må bruge mit C4. Det er det, jeg har. 3 stykker C4 at bruge. Skal jeg et kus ud i at finde armor crates? Ja, åbenbart. Men det er ikke min, at skulle lægge spawn nogen i dit hus, jeg kigger. Har du ikke fundet en eneste armor box? Nope, der var ikke spawn nogen. Der har været en milliard i det hus, han har bare ikke kunne se. Er ikke, hverken i det lille eller det blå. Jeg har de her 3 stykker C4, jeg må bruge. Så... Prøv lige at løbe ind i det lille igen. Det nåede jeg ikke. skal du miaue? Nej, heldigvis ikke. Ah, okay. Jeg skal kun bruge guldvåben. Kun guldvåben. Bimse. Metal only, og jeg må kun bruge AQ's. Skal du så ned til Bimses værste fjende? Bimse sin herven? Kan Bimse nakke ham? Hvorfor er det han? Okay, jeg har Bimse. Nej! Åh, nej. Det kunne gå galt, det er jo. Altså, der er en grund til, at det er Vimses værste fjende. Der er keycard! Det var mit aller sidste skud, jeg fik ham på. Åh, vinder med keycard, Jens! Kæft, der er mange bokser, ikke? Den tager jeg lige, fordi... Ja, men... Der er stadig en itemform. Ja, true. Åh! Guldtiste! Kiste! Skide godt! Kom nu! Guldtiste! Kan det please være... Fuck you, sagde. Fuck you. Hvad har du brugt? En lille AUG. Dude. Men det, altså, jeg kan jo upgrade. Gud, de er åbne alle sammen om den herovre. Den er sgu også åben. Der er en der. Der er en guld heavy knife og en guld AK. Let's go. Det er jo faktisk. Og det er ikke dumt. Men jeg tror stadig, jeg skal lave den om til en Wait, den er ikke sådan noget skuld nu. Ja, når man, ja. What the fuck? Nå, okay. Nogen, der kan forklare mig, hvorfor jeg har lige åbnet den her heavy sniper og gul AK i en kist, og så skulle jeg reload AK'en til at starte med. Ja, det er en bug, og det er en irriterende bug. Især når man lander på en pistol og spawn. What? First player in the match to land on the ground. What? Oh, det er godt klaret, Vimse. Hey, Jeg fik XP for det der. Jamen, nu er det din 200 XP. Hvorfor vidste du det? Er det 200? Nej, 210. Okay, det er bare et gæt. Skal så fuck af, kønne. Tror han gik ind. There we go. Han bomber minus. Og han bruger også en medkat. Okay, jeg prøver. Så I skal skønne jer, eller sådan noget. Vi skal gøre en fight, når Storm kommer. Storm. Vi kan snakke om det her i stedet for. Så er Turbo har 120. Nice. Ikke sådan noget raw heal. Nope. Jeg har nu er man ikke noget. Nej, det er bare sådan, at vi kan løbe. Er den nu her nu? Ja. Han er skaldet. Før videre os. Han går ned. Jeg tænker mig ikke noget skubber. Lige nu ramt. Han død. Nice. Jeg tager lige medkisten med. Åh, en guldpistol. Nå, du tror det. Big shit. Jeg tror, jeg når ikke ud.
For helvede, er det hvem, så så du aldrig det medkit du nødt til. Jo, men jeg ville tage det på 22, men så havde jeg givet den til en 5-ting. Tænker han, det får du ham ikke op, da jeg gør dig. Ej, bare lade være. Nej, det gør ikke. Dagen. Dagen, hvor jeg ikke vinder med en pistol. Og minigun. Han er skaldet. Han er nok. En nok. Lad lige på min box. Ikke super mange mats. Han er lige over mig. Jeg tæller. Ja, hør nu. Oh, get absolutely laser. Der er en her, han er kæmpe laser. Han er... Han er død. Han er big laser. Det er lidt akavet. Men... Ja, ja. Op. Kæft. Okay, nu er jeg godt stacked til gengæld. Skal der kratte med bordet nu? Nu må du gerne danse. Nu må du gerne danse. Nå, nu. Ja, det når jeg jo så ikke det, kunne. Det er da jeg lige så pøl, jeg danser faktisk. For helvede, det der kunne. Og griefer. Og så... Ja, nu går jeg også. Se nu det. Det gør jeg også. Jeg kan få det der papkasse skin nu. Nu skal jeg lige have barnet fuldt tæt. Jeg går den her vej. Spoiler. Jeg kan bare mærke det. Jeg kan mærke det. Se. Altså. To gange popkasse, yes, kunne. Vi er ikke kommet ind i gamet endnu. Ja, yeah, sorry. Yes. Der mangler bare en. Yes. Troede lige. Altså indtil videre, så kan du være min daddy og kaste mig popkasser. Lad mig være din daddy. Jeg synes, vi skal finde en opkastekønne. Hvad er det galt? Må sange ikke være min daddy, eller hvad? Hvad er der nu galt med det, hvem? Yep. Skide godt. Yep, os. Sådan, Pipse! Oh, yes! Nok en. Nice. Bloomfire, han er... Fuck, du skal... Nej! Der, han skudt min papkasse. Jeg skudt min ned. Så har du brugt skjold. Det er en løn. Så... Vi kommer til at lykkes den her gang. Det er en farverig udgave. Ja, lidt. Van Lama. Det er der også. Den lander jeg lige på. Ja, det var mig, der markerede den. Ej, det var det ikke. Den land, ham lander jeg lige på. Jeg tager lige en blå tag her. Så må jeg bruge den. Fordi... Wait a minute, hej. Sand står og danser for dig. Hvad fanden? Gør du da? What the? Har du da eller hvad? Amin! Åh, den der. Så har jeg en blå tag og en lilla skar. Skjold til dig. Jeg har gået til en. For det er jo sjovt, hvis han lige bare glemmer det, at vi får ham til at drikke noget skjold, og så skal dø. Der skal ikke meget til, tror jeg. Nej, tror han heller ikke. Det er sådan efter en fight. Hey, jeg har dit big shield til dig, Bimse. Man ryger altså hurtigt, når man ikke har... Oh, der er også en der på bakken. Ja, det har han også skudt, Bimse. Får du lige lade være med det der. Han har skaldet ham der fisken. Nå. Hvad satan, Bimse, der skal have et reboot. Hvad satan, det er ikke skældt for. Altså, wait, Tina, altså, Arena der er lige altså helt over. Så kan du få nogle skud, det er lige de skud jeg har, og så er lige sådan der. Åh, du faldt ikke for den, Bimse! Åh, det er shit, du er smart! Øj, jeg troede lige... Jeg fik med det, for jeg var sådan... Hvorfor tror du det? Ja, det var også opvist, når du ikke siger navnet. Og så lige dem her... Det er uheldigt. Altså, man har lidt set det komme eller andet sted. Den anden lidt kopper, som også er inde i noget. Okay, chill out. Han har også en big bomb. Jeg er nødt til at prøve at løbe, så jeg ikke er lov. Jeg ved ikke engang loven. Ja, der er tre mand på mig. Der er danser. Ja, for der er meget at gøre mod en minigun. Please. Ah, så rings mig. Jo.
Det ser bare mega suspicious. Det er sådan en bil, der hele sammen line-up. Hvad havde du? Det var Metal. Metal, ja. Jeg kan ikke huske, hvad der hedder den. Det game. Det var nej, det... Jeg havde den der game, hvor jeg døde mega meget i. Så er det. Hvilket det er, Mask? Could you be a bit more specific? Lama. What? Det er min lama. Jeg hjælper lige lidt. Det ramt ikke, så det... det er ikke havde. Sindssyg hjælp. Skal jeg også bare gøre alting selv, hva'? Sådan den kører det. Ja. Get to work. Please! Oi. Det var en af de bedste, du kunne høre. Ja, det er ikke dumt i hvert fald. Hvordan kan vi være rig og være midt i zonen? Åh, ude i zone. Altså, det giver jo ingen mening, det her. Så kan man jo bare flyve herud, og så bare sidde derude og gemme sig. Okay, tag. Oh, fuck. Okay, det er akavet. Ja, der er en nede i bus. Han... Ja, gå ind i en boks. Okay, jeg blev laset. Ja, opfra. Ja. Han skal lige ned til mig. Jeg har kun en shotgun. Jeg ligger set. Så må han prøve at kone lidt forskelligt. Han rammer ikke så meget. Ganske lidt. Jeg lægger ret se herinde. Ej. Ej. Det er som om jeg er derede her. Han prøvede rigtig meget og ramt meget lidt. Så. Kønne? Ja. Hvis du mangler noget at lave, når du relegerer din video. Ja. Så sætter lige en counter på, hvor mange gange jeg har været i jeg har godt overvejet, men du tænker, at det er for meget arbejde. Du har gjort det før. Det har jeg gjort før, ja. Det er bare, hvis vi finder en. Oh shit. Hvorfor fanden vælger den at skyde den vej? Åh. Oh. Den... Okay, den skal jeg ikke vide, den der. Det er... Den er drop! Det er vores boks her. 28 rammer jeg ham. What? Kom til dig, Kim. Ja. Og bimse. Du får alt metal og så. Jeg har næsten et skud til hver dag i året. Kom så. Ja. Det er drop her, drenge. Det må I lige respektere. RPG. Det er simpelthen. De er sprayt dem eller noget eller andet. Er det kugle? De er på vej væk. Nu går de væk. Ja, det er sådan, det her pisse sammen nu. Fik ind i en boks. Jeg har to over på dig. To på dig. Kigger. Prøv at se, om jeg kan bruge en midkit. Jeg har nok en under dig. Han er hvid. Nok en under dig. Han er hvid igen. Hvid igen. Han er nok. Der er en nok under dig også, Pimpin. Der er ingen, der svømmer rundt lige ved vandet. Han er nok, du har nok. Der er en tilbage. Ja, han er ramt, han er low. Det er ikke andet. Nice. Han døde i stormen, det er jo heldigt. Wait, man kan ikke bruge den, når game er slut. Hvad helvede er det? Nej, det kunne man heller ikke med brølet. At de der built in emotes, kan man åbenbart ikke. Det er lidt scam. Nej, kan ikke. Jamen, det er GG. Ja. Sluttede næsten, hvor vi startede. Dog med et win. Det er rigtigt. Og Bimse døde hvis... Jo, det ved jeg ikke. Jeg døde et par gange. Jeg blev også rebootet. Det er heller ikke et rigtig game, uden Bimse blev rebootet. Altså, jeg havde alle mætninger på den. Undtagen Doom, så... Voldsomt.